Hej alle sammen, det er Mattiel her, og velkommen tilbage til endnu en super fed video. Lige om en gang, vi er så inde i Roblox, og vi skal rent faktisk spille en tycoon i dag. Det har vi ikke gjort i 100 år. Nu må vi se, hvor langt vi gider at komme med den. De tycoon, som bliver mega grindy, dem giver vi sådan lidt op på sådan undervejs. Men nu må vi se. Lige nu har vi allerede 405 moneter, så det kan være, der er en tidligere. Nogle gange sker der det med tycoons, at de bugger, så dem, der har haft tycoon tidligere, de efterlader en lille smule penge til en. Det kan også være, det bare er en start cash her. Der er 405 til den mandige tycoon herover. Og I kan se, folk render rundt og prøver at nakke hinanden herinde. Damn. Det er også en af de tycoons, hvor det er meget åbenlyst, at udvikleren gerne vil have, at vi køber ting. Prøv at se. Men jeg har ikke nogen Robux, så vi kan ikke købe noget. Er det ikke fedt? Så han får ikke nogen af mine penge. Okay, vi køber en dropper her. Så vi har allerede en dropper. Vi kan faktisk købe en dropper mere. Det jeg bemærker mig lidt i den her tycoon, det er, at der er en lille bitte form for lækkerinde. Lille bitte form for lag. Vi kan egentlig faktisk også trykke her og bare voldspamme den her. Hvor mange penge har vi nu derover? Vi har 100. Hvad så champ, man? Hvad så, man? Hvad sker der, man? Er der hygger du, eller hvad? Åh, ja, baby. Jeg er ligeglad. Jeg kører videre her. Jeg skal bare have så meget af det her som overhovedet muligt. Jeg skal have masser af cash og være den bedste tycoon. Man. Men den hedder Cartoon Tycoon. Og vi ser, der er noget cartoonis derovre. Jeg ved ikke, hvor meget mere der rent faktisk er herinde, der er cartoon-agtigt. Nu må vi se. Vi kan købe en upgrader, det gør, at de bliver mere værd. Ja, det bliver jo ret interesseret i. Og der er en colorizer herover. Okay, så nu tjener vi flere penge, ser det ud til. Yes. Men skal vi ikke købe den her dropper også? Fordi så har vi rent faktisk nogle af de... Så har vi 1, 2, 3, 4 dropper og en upgrader allerede. Prøv at se. De spytter bare de her kasser ud, som er åbenbart mega mange penge værd, altså. Jeg er vild med det. Hvis der er noget, jeg elsker, så er det mega mange penge værd. Altså, sindssygt nice. Jamen, kan vi købe en mega dropper? En mega dropper, venner. Vi gør det, vi gør det. Der er en mega dropper her. Den smider dem direkte ned. Men ulempen ved den er måske bare, at den ikke kommer ind i upgraderen her. Okay. Men vi skal købe nogle walls her. Vi har allerede 1000 moneter, så vi køber dem her. Aha. Vi kan upgrade walls for 350. Fordi jeg tror lidt, vi skal op på næste niveau, før vi rent faktisk kan købe flere af de her sådan, conveyor belts. Ja, tror jeg nok. Der er 1000 mere her, vi kan bruge. Buy walls 2. Okay, så nu ved vi, at Vagt allerede har købt noget af det næste område herovre. Vi har også købt en owner store for 1500, men der er ikke rigtig nogen, der går mok boss endnu. Hvilket er nice. Vi kan ikke købe noget her, så det, jeg tror, vi skal købe... Jeg ved ikke, hvad vi skal købe for rent faktisk at få åbnet op for det næste, vi skal bruge noget op. Men vi kan prøve at købe walls 3 og så se, hvad der sker. Om det giver os adgang til det næste conveyor belt her. Nej, det gjorde det ikke. Så er spørgsmålet, hvad vi så gør? Er det colorizeren? Lad os købe en colorizer. Så skal vi have den mandige color her. Oh yes, prøv lige at se her. Nu sælger vi mandige firkanter. De bliver sindssygt mange penge værd. Hvad med, at vi køber owner store? Ja, der er lidt lukket inde her. Vi kan også, for 2000 moneters kan vi også købe walls 4. Det kunne vi også godt være interesseret i, Jone. Godt være, at vi skal opgradere alt hernede, inden vi kan komme videre. Det ser sådan ud. Okay, one of those tycoons. Nu spammer vi her. Yes, vi spammer bare. Prøv at se her. Okay, har vi nok penge nu? Ja, der er over 2000 moneter herover. Det kan jeg altså godt lide. Så køber vi den her. Oh baby. Så er vi totalt klar til at købe ting herop. Og herover, der har vi en conveyor 500, mand. Det har jeg råd til. Yes. Det kører bare for os. Så næste, okay, nu er det nogle lidt andre priser her. 7.500 for en ny dropper herover. Det skal jeg da love for. Så er det da også betalt, hva? Damn. Så en dropper med, og den vil så ryge ned, direkte ned her. Der var da lidt af et spring i monitors her, hva? Skal vi lige spamme lidt herover? Lad os prøve at se. Spammer vi lidt her. Det er meget vigtigt, hvis du vil have flere penge. Det virker ikke, men... Ja. Du ligner en klovn, når du siger det. Så, og det giver jo pluspoint, i hvert fald for dem, der ser videoen ud. Så kan tænke, okay, det kan godt være, at ham Ellen der, han er lidt tosset. Det kan godt være. Og det kan godt være, ja. Lad os købe en dropper, venner. Lad os gøre det. Lad os håbe, at den giver rigtig mange flere penge. Den der.
Og lad os se her. Jeg prøver den lige. Ja. Yeah. Hey, så jeg sidder fast her. Hvorfor kan jeg nu ikke komme ud? Jeg kan bokke mig ud, eller hvad? Sådan det er, mand. Sindssygt god maskine, vi har lavet her. Vi har faktisk alle... det kører der ud af med moneter. Prøv at se her, mand. Vi har næsten allerede 23... Ikke 23, men vi har over 4.000 moneter nu. Det kan vi altså godt lide. Skal vi lige gå ud og sige en hør hov til de andre her? Ham derovre, han har en pænt stor cartoon tycoon. Det er den største af dem. Hvor mange penge har han? Er det den... Er han blå? Han har 800.000 ham her. Dan. Eller Dam Place. Okay. Hvad med ham her? Welcome to Cartoon Tycoon. Now get rich and fight. Okay. Fedt nok. Hvad siger? Skal vi lige hjælpe? Hej. Undskyld. Jeg ville jo bare se, om mit svær virkede. Og det gjorde det. Jeg blev så glad, da det virkede. Jeg går lige væk. Ham derovre, han er også... Er han ven med os, måske? Jeg ved det ikke. 13.000 moneters. Yes, sir. Så skal vi op og have en mere af dem her. Ja. Så har vi dropper 6. Nu skal vi have 25.000 og 50.000. Wow. Man kan håbe... Prøv lige... Benny. Den laver faktisk en rimelig stor klods. Man kan håbe, at den virkelig genererer nogle moneters. Det gør den faktisk. Det går faktisk ganske udmærket med de moneters her. Prøv at se. Vi har 9.000 her. Der er en, der siger 10.555. Hvad så, Jam? Ses! Det er gamer, oi. Hvad så, Jam, mand? Vi hopper sammen her. Giver det flere penge, eller hvad? Tror jeg kan ramme ham, mens jeg hopper? Ups! Han hoppede lige i mit svær. I så det alle sammen. Undskyld, champ derude. Det kan være, du ser kanalen. Undskyld, men du kom til at hoppe ind i mit svær, fordi jeg svingede det lige der, hvor du hoppede. Så jeg vil sige, den er ikke helt selvforskyld. Måske bærer jeg også en del af skylden. Måske den hele. Men champ, skal vi lige... Er jeg tilgivet? Han kommer over og siger, kan vi være venner, eller hvad? Men det er også bare, fordi jeg var så glad for mit svær, ikke? Okay, vi vender. De to derovre, de render rundt sådan og hjælper hinanden, eller hvad? Jeg er ikke helt 100. Det går så hurtigt med penge lige nu. Vi skal bare have dobbelt op, så kan vi købe den næste derovre. Så kan vi købe den næste. Wow. En dropper 8 koster 50.000 staccater. Okay, jeg skal lige give den et øjeblik til at nå det. Og jeg sad lige med hovedet begravet min telefon i 3 minutter, og så har jeg åbenbart 76.000 moneter, så ved du hvad, det skal vi altså ikke glæde over. Vi kører videre her. Vi køber den her. Og nu har vi opgraderet alle dem her, og det vi så kan nu, vi kan købe nogle flere vægge. Sådan der. Ja. Og så er vi altså råd. Nu starter vi på den næste etage. Den næste etage i Cartoon Tycoon. Og hvad koster? Tænk, der er en paintball gun her. Der er en automatic gun. Illumina, de er virkelig dyre, de her. Spørgsmålet er, buy a super secret item. Okay, 100 millioner. Det virker lidt dyrt. Der er der også nogle wallspeak upgrade. Hvem? Det er godt tilsynet, at der kommer et niveau mere, hvor der kan komme conveyor belt. Alle de her over, det er jo bare våben. Jeg ved ikke, om der er behov for at købe dem, fordi det våben, vi har her, det er jo sådan ganske vildt alligevel. Ja, nu må vi se. Hvor mange monetos har vi hernede? 62.000, 63.000. Ja, nice. Okay, han står med en mega gun. Skal vi lige vise ham, hvem der er boss? Okay, jeg tror måske, det var mig, der blev vist, hvem der er boss. Jeg stak bare lige hovedet ud, og så sprang mit hoved i luften. Det har med over, ikke? Ja, jeg skal lige efter ham. Kom så her. Hallo? Stop lige op. Okay. Get om ikke at blive ramt. Du må ikke ramme mig. Hallo? Hvordan kan han være så hurtig, mand? Du skal tænke på min skærm. Jeg tror muligvis, jeg døde. Uden at fornærme nogen, så kan det godt være, at det var mig, der døde. Jeg tror, det var, fordi jeg faldt og slog mig. Jeg skal gerne lige have lov at sige. Okay, han løber også bare væk. Han laver kujontaktikken. Faktisk meget smart. Det lignede, at han lavede en brandskide, der sprang mig i luften. Det lignede det. Jeg tror bare, jeg går herinde og holder mig helt ud af kampen, lad os se.
Nu har vi også 261.000, hvilket ikke helt er nok til det næste niveau, men vi kan lige prøve en gang og se, hvor langt vi kan komme. Jeg håber ikke, jeg skal købe alle de våben her, fordi det behøver jeg sådan set ikke, tænker jeg. Jeg vil sådan set bare gerne lukke op for det næste niveau, og så komme i gang med conveyor beltsen igen. Jeg vil gerne tjene flere penge, fordi jeg tror, flere penge er vejen til og nemmere at få, eller det ved, kunne alle have sagt sig selv. Jeg vil bare gerne have flere penge. Jeg gider ikke købe våbne først. Jeg vil have alle de penge, jeg overhovedet kan få. Og så ser vi på det jo, ikke? Så ser vi på, hvad for nogle af våbne, vi har lyst til at købe, ikke? Skal vi lige hjælpe dem lidt på vej her, for at se de her. Jeg trykker. Det er magisk, sådan som jeg trykker. Mine fingre, de danser ud af på musen. Det er meget, meget elegant. Det kan I ikke se. Men forestil jer, det mest elegante, I nogensinde har set. Kan I det? Ananas på pizza, præcis. Og det der sker her. Det ser mega godt ud. Hvad sker der, mand? Jeg render rundt inde i mit hjem, og så bliver jeg sprunget i luften af en eller anden bazooka-galning, altså. Lige nu har jeg meget lyst til at købe nogle våben. Og bare give ham igen. Kommer han herover? Jeg vil gerne bare lige ind i min bygning her. Man kan ikke købe noget speed eller sådan noget. Du skal ikke skyde efter mig, bare. Jeg er faktisk inde i min bygning. Jeg er i gang med at købe ting og sager, ikke? Altså, jeg skal købe Upgrade Walls 10. Sådan der, mand. Det er altid sagt. Det er virkelig godt. Okay, vi kan godt købe. Lad os se. Der er droppers her. Conveyor. 20.000. Og så skal vi have 150.000 for én dropper. Hvad med her? Hvad er det her? Walls og walls. Det er faktisk ikke sådan helt urimelige priser. Okay, det var heldigt, at vi lige gik ned der. Ellers var vi blevet lavet til elgepenebrænde for at file der også. Så havde vi kun været gevir og ødelagte knogler eller sådan noget. Oh my god. Han prøver virkelig at skyde ind, ham der. Problemet er lidt, vi kan ikke rigtig gå ud, uden at blive slagtet, så... nu har vi 124.000. Vi skal bruge lidt mere. Hvis vi har omkring 200.000, så kan vi købe conveyorbeltet, og vi kan købe den første dropper derude. Det er ikke rigtigt. Hvis han nu bare fik begyndt... Hvis han lige kiggede væk et øjeblik. Ses! Okay, han fik også mig. Men vi fik ham rent faktisk. Vi fik flækket ham. Ja, mand. Jeg lavede lige snigeren, du. Snigerangrebet. Nu render han rundt derovre, mand. Man til bandito. Han har altså også bare en stor en her. Altså, han har en kæmpe cartoon tycoon derovre, du. Tag lige den der. Jeg tror ikke, vi har ikke nok til både at købe conveyor belt og en dropper. Men lad nu det ligge et øjeblik. Det vi gør, vi går op og køber conveyor belt, fordi det kunne vi rigtig godt tænke os. Så vi hopper herover af. Ja, baby. Prøv at se. Køber vi den der. Smukt, og så skal vi altså have 150.000. Vi mangler lige 11.000 stakater. Så kan vi købe den første dropper herovre. Så er vi der, venner. Vi køber den første her. Oh yes. Og den her, det er bare starten. Det er bare starten, nu skal se her. Den laver en kæmpe en der. Skal vi lige gå med den ned? Den der skal lige før mig, ikke? Sådan der, yes. Jeg håber ikke, at lave ged i den. Vi har allerede 47.000. Den hjælper altså virkelig meget, den der. Så nu skal vi have... Ja, vi er stadig 124.000 cash. Var det mig, der kiggede forkert? Kostede den 15.000, eller hvad? Fordi så mange penge havde vi det heller ikke. Okay, ham derude, han er virkelig offensiv, vil jeg sige. Vi prøver... Okay, den der passer måske meget godt. Nu mistede vi alle pengene. Jeg skal ikke kunne sige, hvad der helt præcis skete der, men vi har i hvert fald to af dem her i gang heroppe nu. Ham er i gang dernede. Kan vi hoppe ned og nakke? Flæk ham lige i hovedet. Nej, nu står han derovre. Ja, så har han gun og nakke ham med på et tidspunkt. Det er 100 p. Jeg tror lige, vi tager expressway down her. Sådan der, ikke? Smuk. Nej, det var ikke der. Jeg skal ud hernede, ikke? Yes. Der er over 100.000 allerede. Damn. Hallo, mand. Fedt. Åh, 200. Ja, næsten 300.000 nu. Sådan der. Så har vi 306.000 monetas. Det burde i hvert fald være nok til at købe en ny dropper heroppe. Jeg vil ønske mig en teleporter op eller et eller andet. Det kunne man godt lige bruge, ikke? Hvis man er fri for at gå på de trapper her. Er der nogen her? Okay, hvad koster den der? 220.000. Jeg er vild med den. Prøv at se her. Kører bare derud af nu. Den her laver med. Han skyder godt nok meget på os, ham der. Lad os se, hvad er det for en, han skyder med? Der er en katana. En minigun. En rocket til 2 millioner. Det kunne godt være den. Paintball gun. Automatic. Lumina. Ja, jeg tror, det er den der rocket, han skyder med til 2 millioner. Det er måske lidt meget, sådan, når vi ikke har bygget tycoonen færdig. Vi skal i hvert fald lige have 250.000. Så får vi den sidste af dem her, og det må være det, der giver os flest monetas. Nå,
Han er godt nok offensiv, ham der, vil jeg sige. Okay. Vi får altså også penge ret hurtigt nu, vil jeg sige. Damn, han køber sig, at det vil vi skyde ind. Hvad? Med til galskab, altså. Hvor er det der herovre? Lad os lige se. Nå, super secret item, 100 millioner. Wow, 100 millioner. Det er altså vildt. Sådan, nu har vi den. Det næste, vi skal købe, det er, at vi skal købe walls. Og 150, vi skal... Der er faktisk et niveau mere. What? Et niveau mere? Holy moly, mand. Og det kan godt være, der er også conveyor belts derop. Ej, altså, jeg skal lige have skrevet nogle flere penge sammen, fordi vi skal virkelig op, og vi kan allerede købe ting derop. Fedt nok. Vi har næsten 400.000. Det skal vi ikke klage over. Det er mange, mange, mange... Øj. Kan vi lige få den der ind igen? Dammit! Prøv at se. Okay, den... Jeg ved ikke, om den røg ind i... Igen. Jeg ved ikke helt, hvad der skete der. Men jeg er sikker på, at det var det hele værd. Og det var rigtig godt glæde af Alien Gaming. Sådan er, nu tager vi den der. Og den der, ikke? Så kan vi formentlig gå i gang på den næste etage herop. Oh yes. Står der Mystery Gear. Hvad er den der? Er det Robuxen koster, eller hvad? Her kan vi købe en bold til 50.000. Ja. Jeg er lidt mere interesseret i at få købt nogle flere ting her. Er der nogen, der har rent faktisk har lukket deres... Nej, ham derovre, han har heller ikke lukket den. Okay. Så vi er dem, der har den... Vi tangerer den største tycoon. Jeg tror bedre, at det kan betale sig at opgradere den fuldstændig og se, hvad der er på alle etager, frem for at vi begynder at købe de der sådan, hatte og skidt og fit og jeg ved ikke hvad. Jeg har ikke nogen mening. Det var værvold og pyg. Jeg siger bare, at det kan bedre give, betale sig at opgradere vores tycoon fuldstændig, tror jeg. Og så kan vi se, om vi vil have nogle af gunsene, eller hvad vi vil. Gør vi den her. Den der. Så skal vi have 250.000. Ja, der kommer simpelthen et niveau mere lige om lidt. Er der noget af det? Nej, der er ikke noget, jeg har været i gang til endnu. Damage. Vent. Vi gør også lige sådan her. Vi tager expressway down. Sådan der. Jeg ved ikke, hvorfor jeg bliver ved med at glemme den. Hallo. Sådan der. Ja, der er allerede 291.000. Nu er vi 466.000 igen. Jeg ville ønske, at jeg kunne hoppe op af den der, men det kan jeg altså ikke. Altså, dammit. Så køber vi den her. Oh, baby. Lad os håbe, der kommer et conveyor belt nu. Ja, det gør der. Okay, fedt. Her har vi forskellige ting. Vi har... de er virkelig dyre, de der. Jeg tror... det er det sidste niveau. Sidste niveau. Der er en gold spire. Wow. Conveyor, 100.000. Det kan vi godt have råd til. Så er der en til 300.000. Last dropper. Nice. 300.000, det har vi ikke helt. Men der står 3 millioner. Jeg håber, det er 100.000, når vi så bevæger os opad efterhånden. Okay, det finder vi i hvert fald ud af nu. Så er det den her over. Last dropper. Er det virkelig millioner? 1, 2, det er 3 millioner. Wow. 3 millioner. Der er altså et stykke op til 3 millioner, vil jeg sige. Er der nogen af dem her, vi kan... Er det 500.000 på den der? Ja, 500.000. Okay, så den kan hjælpe os lidt på vej, ikke? Nu har vi købt den til 500.000. Jeg tror, den her, er det 1 million? Går de den anden vej nu? Jeg er lidt i tvivl om, hvad der står. Det er fordi, de ikke har det... Der er ikke kommet... Jeg tror, 10 millioner faktisk. Det giver mere mening, ikke? Det ved jeg ikke. 10 millioner? Eller er det 1 million? Jamen, det kan vi hurtigt finde ud af, om det er 1 eller... Altså, jeg kan ikke se det ordentligt her. Står der. 1, 2, 3... Nå, men 1 million burde ikke være umuligt at få. Hvis det er 1 million, så kan vi sådan rimelig hurtigt købe dem her i hvert fald. Vi har faktisk 1,5 million. Nu har vi 1,6 million faktisk. Så... Vi kan da hurtigt tjekke, om det er den. Lad os tjekke. Det er bare 1 million. Så nu, okay, så de kører lidt den anden vej her. Så den bagerste ned er 3 millioner. Der står også, det er den last dropper. Ja, men det er bare fordi, alle de andre har jo startet den rækkefølge dernede. Okay. Men sådan er det åbenbart. Det er i hvert fald noget, vi skal. Vi skal have alle droppersne. Og så må vi sådan lidt vurdere, hvad vi skal have af de andre ting her. Der er noget, der hedder en Ultimate Destroyer til 500 millioner. Ja, dem er der tre af. Jeg ved ikke helt, hvad de gør. Det virker rimelig sindssygt.
Okay, vi har 2 millioner, så vi kan købe den der og den der. Så nu burde vi tjene rimelig hurtigt penge. Altså, det burde gå væsentligt hurtigere nu. Det sidste, vi skal have, det er 4 millioner. Så har vi altså købt alle droppere, der er. Vel at mærke, vi har så ikke dem med de sindssyge millionbeløb på, fordi jeg ved ikke helt, hvordan der bliver med dem. Om det kan betale sig. Om vi overhovedet kan få dem sådan inden for rimelig tid. Der er også grænser for, hvor længe man gider at sidde og vente på det, ikke? Okay, men den her skal lige dobbelt op, og så er vi råd til de sidste dropper. Der var lige en, der stak gunnen ind i min væg og skød mig, mens jeg stod og ventede. Nu prøver vi lige den her. Der er 4 millioner her. Det er mere end det, vi skal bruge. Så vi kan sagtens lige gå op og så se, hvor meget vi nu kommer til at tjene med de nye ting, vi får købt til vores droppers. Oh yes! Vi køber en insane dropper, og vi køber en last dropper. Vi skal bare lige op til dem. Der er langt op, ikke? Der er en etage mere simpelthen. Damage. Så skal vi herop. Ja. Den der. Og den der. Det vil sige, nu har vi dem alle sammen. Alle to sammen simpelthen. Lad os prøve at tage den ned. Og se, hvor mange penge vi får ud af det. Sådan lidt hurtigt. Vi har allerede 1,7 millioner her nu. Hvor hurtigt kan det gå? Vi kan i hvert fald lige tage de 2 millioner. Og købe den der rocket. Og så gå ud og få paid back over ham der. Det synes jeg, det må være på sin plads. Det skal vi i hvert fald. Så lad os se, det er den der. Jeg ved ikke helt om... Jo, det er den her, han har rendt rundt med. Det er den her, han har rendt rundt med. Den tager vi nu, og så laver vi lige noget payback. Så vi lige se, hvordan der står penge herovre. 3,4 millioner, okay. Nå, hvor har vi ham henne? Står derinde, ikke? Jeg prøver at lave hans trick. Fik vi ham? Kommer du ud, champ? Vi fik ham, mand. Nu skal vi lige campe op lidt. Nu skal vi lige se, hvem der er boss her, ikke? Campe lidt hans base, ikke? Han er derovre, ikke? Og ender vi lige på, han kommer herovre, ikke? Altså, champ. Så løber han bare lige en dentaikun der. Og nakker ham derind. Okay, han er rimelig offensiv, ham her. Aha. Jinx! Det er totalt payback, mand. Han har været sindssygt irriterende, ham her. Så nu napper vi lige ham nogle gange. Det skal vi altså. Nu vil vi se, hvor han er gået hen. Lige pas på. Han er nok dernede et sted. Men han er logget ud. Nej, han er ikke logget ud. Han står dernede, tror jeg. Og så langt kunne den alligevel ikke skyde. Jamen, ved du hvad? Vi står bare herovre. Det gør ikke noget. Han er ikke kommet ind med? Nej, han er ikke kommet ind. Nice. Nej, han står derovre. Nej, det er ikke ham. Og han var kommet ind i sin base. Kan vi undgå ham her? Åh, oh, nej. Vi skyder op raketter mod hinanden. Ses! Vi fik ham igen, mand. Han er bare totalt owned. Okay, hvor er han henne nu? Hvor er han henne nu? Han spawner derovre. Aha. Ses, mand. Ses. Ses! Vi fik ham igen. Jeg er vild med det. Jeg elsker det. Han spawner dernede igen. Okay, måske overså vi ham før. Det var nok det, der var problemet. Hvad så? Hvad så, champ? Ses! Vi fik ham igen. Åh, total payback for alt det gummel. Det gøjl, han har lavet. Håber, vi fik ham igen. Nej, gør vi ikke. Okay, han er på vej ind i sin base, og jeg tænker, måske skal vi også lige gå ind og se, hvor mange penge vi har fået efterhånden. Vi har 30 millioner nu. I kan godt se, der er alligevel langt op til at kunne købe sådan de ting som til 500 millioner. Og jeg har ikke tænkt mig at grind så længe. Vi kan se, om der er noget, vi godt kunne tænke os at se. Vi kunne eventuelt købe alle dem her. Sådan der, yes. Så har vi altså købt alle dem her. Touch me, Illumina Sword, Tommy Gun, Paintball Gun. Jeg tror muligvis, han står derude af og er lidt sur. Han er også død mange gange, ikke? Jeg tror, vi har dræbt ham flere gange, end han har dræbt mig nu. Vi campede ham lidt, ikke? Det må man gerne. Vi køber en bold til 50.000. Vi lige gå hele vejen ned her. Køb det hele. Sådan der.
Candy Cane Gun, Scattershot Giver. Der er alle mulige fancy-smancy ting her. Så det eneste, vi synes, at det ikke kan købe, det er dem her, der er sindssygt dyre. Jeg tænker, det er okay. Skal vi lige gå ud og møde vores ærkefjenden igen? Skal vi det? Så bliver vi gået og sige, at jeg hører hov. Skal vi lige spille raketbold sammen, eller hvad? Ses! Men venner, tak fordi I så med. Hvis I kunne lide den her tycoon, ligger der et link ned i beskrivelsen. Og så håber jeg, du kunne lide afsnittet, hvor vi lige blev nakket til sidst af Damn Place S. Vi ses, venner. Hey. Skynd dig ind på dmi.youtube/merch og få din supermandlige t-shirt allerede i dag.